alle sammen, velkommen til den her video i dag. Spiller vi simpelthen Frickabell. Og før I nu begynder på videoen, så skal vi lige sige, at hvis det er, I har lyst til at blive vist på skærmen, ja. Så skal I simpelthen gå ind og smide et like, tryk på klokken og smide en kommentar. Ja. Så kan I blive vist ligesom den her person. Og det var simpelthen, hvad hedder det? Det er simpelthen hans kommentar, vi tog, fordi vi har været inde og kigge på kommentarerne. Og så tog vi en kommentar af en, der har skrevet en kommentar, som har liket videoen. Ja. Så det kunne I også gøre, så kunne I også blive vist. Det kunne da være meget fedt, kunne det ikke? Det ville jeg da i hvert fald synes. Men i dag, til at starte med, skal vi simpelthen lige ned. Ikke ned, jeg mumler. Hen og tage en blaze rod. Fordi det skal vi simpelthen bruge i vores bande. Jeg nakkede en. Super Magnus. Det er mega fed. Hvad havde han noget for sig? Nej. Han må sende en armatur. Jo. Ej, har du taget det blå armor? Super noget tilfældigt. Ej, det er fint nok. Det går nok. Så går vi lige herind. Vi kan få masser af lapis alligevel. Og ham her. Hvis du nu er, I har en vagt, en mission, hvis det ikke vagt med 1000, så går I simpelthen hen til ham her. Eller hvem der nu er i den rank i. Og så højre klikker I på jer, på ham. I skal selvfølgelig have nok penge i banden. Og så betaler I ham simpelthen. Og så har jeg klaret den quest. Nå, det var egentlig bare, det havde vi nogle problemer med, så... Hvis nu der var nogen, der ikke vidste derude, så kunne det da være meget rart at vide. Så har man simpelthen en blaze rod, og så hopper man tilbage til spillet. Hov, der er XP her. Ja, og så skal vi nok også ned og mine, så der vi kan få noget jern til noget gear. Ja, men jeg tænker lige, vi går hen i cellen med de blaze rods. Ja, og jeg tror også, vi cutter det ud, det hvor vi miner. Så det er... Ja, eller... Ja, vi laver... Timelap. Timelap, ja. Timelap. Super idé, Magnus. Ja. Så timelapper vi lige, når vi har lagt de her ting ind i kisten. Nej, vi lægger tingene ind i kisten, og så går vi ned og miner, og så er det timelap. Ja, så stiller vi os derhen, og så timelapper vi. Ja. Jeg tænker lige, vi tager et par pickaxes med. Ja, jeg skal lige hen til spawn og købe noget mad, så det er, jeg har nok mad til at kunne overleve. Godt. Ja, okay, nu kan jeg så ikke hoppe længere, så nu er jeg i ekstrem fare. Godt, der var en vagt. Nå, men jeg tænker egentlig bare, at vi starter timelappen lige her, eller nej, vi tager lige vores kit fast, kit med chemist, sådan noget. Så gamler vi lige på letterne, fordi vi skal have nogle penge. Bum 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 bum. Så gør vi lige sådan her, og så timelapper vi simpelthen bagefter, lige bagefter. Så går vi ned ad mine, og så er vi tilbage, når der vi har nogle ting. Yes. Og hvad får jeg? Emerald! Nej! For helvede. Nå. Ja, vi starter simpelthen en timelap nu. Og så skulle vi meget gerne se, at vi er nede i minen, og vi miner lidt. Så yes, vi ses, når vi er tilbage. Hej. We'll be right back.
Så skal vi være tilbage, guys, og ja, vi fik ikke minet så meget, men vi fik minet en del. Og vi kan lige prøve at se alt det jern, vi har fået. 51 og 26. Så det er jo egentlig meget fint. Og så resten, det tænker jeg bare, jeg går over og sælger. Så det er jo sådan set fedt nok. Ja, det er det nemmere lige. Og så tænker jeg måske, at hente nogle seeds. Der er en celler over for mig, men du måske ikke kan købe. Nej, jeg kan ikke købe den. Nå nej, det er mit kemist. Men jeg har fundet et fint nok sted. Det er faktisk et rigtig godt sted, jeg har fundet. Bedre sted end mit? Nej. Det er nok ikke bedre sted end dit, fordi dit det er dobbelt etages.
Men det er et rigtig godt sted alligevel. Men vi sælger simpelthen bare de cobblestone og alt det, vi sådan lige har med. Så kan man bruge en music disk, når det er, den har været brugt, altså som polet? Det ved jeg ikke. Jeg kan prøve. Jeg håber lidt, jeg kan. Jeg har bare tænkt mig at tage den i hånden og se, hvem der først falder for den. Kan jeg bruge den? Men jeg tænker måske, vi går ned i black market og kigge på noget seed. Der. What? Det er den. Den. Nej. Hell no. August, der er en efter mig. Magnus, prøv at komme ned i BM. Nej, prøv at komme ned i casino. Det kan jeg jo ikke, når der er en efter mig, August. Ja. Jeg har bare lige fået 5 diamond poletter. Må jeg få nogen? Ja, du må gerne få en. Jeg fik også 2 diamanter. 10 brød og 10... Hvordan har du fået det? Fordi at jeg gav en den der music disk, jeg tror snart han lige var spillet, det er derfor, jeg tror snart han ranker op, fordi han giver mig alle de ting, han noget har. Ja, han kommer jo ligesom herover, August. Nej, det gør kom, han ikke. Det er ham, der ligesom har givet mig det. Åh, 11.000! Jeg var tæt på jackpot, faktisk. Slash... Bande... Din bande... Bandemedlemmer... Tilføj... Han hedder... P.K. Følgebror 1. Men skal han tilføjes? Det kan han da lige så godt. Han har givet os så mange poletter og sådan noget. Ja, det har jeg. Wow. 5.500. Jeg får det penge ud af det. Jeg er i 5.500 igen. Det er fint nok, at han bare har givet mig det. Han giver mig det. Det er til mig! Jeg så gerne få en, jeg gav dig en diakulat. Du gav mig jo kun en. Ja, ja, men jeg vil også bare gerne være med en. Jeg har nødt til at sælge de her ting. Åh nej! Hvorfor? Fordi
fordi at jeg har tænkt mig at vise ham hen til min celle. Tag den. Hvor har du fået Dias fra? Fordi han gav det. Men August, skal vi ikke dele det her? Ja, jo, men jeg skal bare give det til dig lige til, fordi jeg skal vise ham hen til min celle. Jeg ved ikke engang, hvor din celle er, August. Okay. Tror du også, at det er jeg går med. Hvad nu? Philip, bror. Kom så. Vil du vil smag din celle? Ja, det skriver han også til mig. Hvad? Vil smag din celle. /msgph, det er fordi han vil have dig til at vise om din celle. Fæld, bror. Ja, kom. Han kan alligevel ikke lave en celle. Nebiosa August. Jeg tror, han nakker dig. Ja, så må han nakke mig. Jeg har virkelig dejlig en ting, jeg ikke gider miste. Kom. Ja. Hvor har du fået en normal musikdisk fra? Fordi det får du, hvis du bare sætter den ind i en musikafspiller. Hvor får man en musikafspiller? Det er egentlig bare en diamant og noget træ. Du bruger til det. Hvis du nakker mig ikke, det gør han ikke lige nu i hvert fald. Jeg har noget mad. Bum, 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 bum. Der ikke vente. Så bare gå ind i sig selv med de der ting. Han ville egentlig bare se den, han ville ikke gøre noget. Der er en, der hedder Kasper. Nå. Men hvad skal vi lave, Magnus? Lad mig se din celle. Nå ja, det er min idé. Så kom lige hen til din celle, og så lige lægge din ting i din celle. Der er sådan ret meget en, der gerne vil nakke mig. Jeg bliver nakket. Dør du? Ja. Nej, der er to vagter. Det er du ikke. Det var heldigt. Jo, nu gør jeg. Hvor er du henne? Ja, derhen. Jeg er nået ind. Så du døde ikke? Nej. Og så var det filbror eller et eller andet, der døde. Shit, det er det forkerte pedal. Fuck. Nå, og har du lagt tingene ind i en kiste? Nej. Kan du ikke gøre det? Jo, nu laver jeg lige orden først. Jeg har det så lidt dårligt. Hvad? Jeg har det lidt dårligt, det er, fordi vi lavede CrossFit i forårs. Og så i dag, der er det bare verdens dårligste dag, fordi der er mega, mega, mega... Mega hvad? Så er det bare, det gør ondt for mig at rejse mig fra min stol. Hvad er CrossFit? CrossFit, det er hvor du tager for eksempel sådan nogle vægte, så laver du squats, imens du har vægtene i armene. Sådan noget er CrossFit. Mm.
så. Det er også sådan noget, at du hele tiden skifter mellem forskellige ting. Det er derfor, det hedder CrossFit. Det er fordi, man skifter og bliver fedt af det. Kom, Anders. Vent lige, jeg skal lige noget. Jeg har ikke nok så... Dø. Ja, okay, så nakker han til mig. Jeg er jo tæt på at få, men jeg har din scene. Her, August. Det hele, det var egentlig noget, jeg tog fra dem, da jeg dræbte dem. Hva? Det hele, det var egentlig noget, jeg fik fra dem, da jeg slog dem ihjel. August, hjælp! Dør du? Ja. Nej! Jeg døde ikke. Åh, oh, jeg var tæt på, egentlig. Oh. Det er bare med hurtigst muligt at få lukket cellen. Ind i cellen, der er vagter derude. Er der? Ja. Biscuit for biscuit. Sådan, nu har jeg fået svært. Nice. Jeg fik også en del mad, hvis du har brug for det. Skal vi tage ned i kaktusfarmen, bare for sjov? Ja. Yeah. Og så prøve at se, om vi kan få noget dernede. Så får vi også noget indhold til videoen. Fuck off. Dø dog, fuck. Satan. Er der PvP nede ved kaktusen? Ja, det er der. Det er nede i den der grotte. Grotte? Men August, jeg har jo ikke noget armor. Der er jo ikke noget armor tilbage, jo. Nej, jeg har heller ikke rigtig noget armor. Jeg har bare det her. Kom, Magnus, vi behøver ikke armor. Det er bare sådan, der er ikke rigtig nogen, der er nede så tit. Må jeg så få dine sko? Nej, de er dumme. De siger, at jeg hacker. Det gør jeg så bare overhovedet ikke. Ja, du må gerne få dine sko. Du må heller ikke dumme. Hvis du må også godt få dem der. Tak. Nå, nu sendte mig en besked. Rekker, okay, Rekker, hvad er det så? Er det sådan, det er CCER? Betyder det, at du smadrer mig? Nej, han optager. Jamen, det tror jeg så ikke, det han gør. Så jeg til mine venner, du hacker. Ja, okay. Optagelsesprogram. Hvor lang tid tager det ikke at starte, Magnus? Tager det ikke rimelig lang tid at starte? Sådan fint nok lang tid. Nej, det er pænt nemt. Jamen, det tager ikke... Det var på under et minut, jeg stoppede næsten. Og så siger de, rekorder, ja, fra det der lorte optagelse, jeg har fået, så kan I ikke sige, at jeg hacker. Bader. Og jeg slår, jeg kom til at slå dig. Ja. Kaktus giver det godt. Ja, du skal bare have en halv stak af det, før det er sådan rigtig giver. August, du kan få nogle bukser. Så kom, Magnus, kom. Ja, det er ikke hernede, hvor PvP-minen er. Jo, det er bare et andet sted hernede. Ja, det er bare lige kaktus for dem. Den er meget rar, hvis du gerne vil have nogle lidt nemme penge. Bare lige vent til der, du har fuld liv i dag. Okay, du finder meget liv så til mig. Hov, fuck, jeg tror lige, du var begge. Jeg synes, når man slår med hånden på en kaktus, så burde den miste liv. Når man slår med en kylling på en kaktus, så burde den også blive til en halv kylling. Eller blive mere og mere ødelagt. Shit, det er meget shit. Gem dig, vi skal nok komme sammen. Der! August, for fanden i helvede! Nej, okay, jeg døde også. Nå. Men jeg tror i hvert fald, det var ved at være alt for den her video. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I gad at se på videoen. Husk at like og subscribe, tryk på klokken.
Og så ses vi ellers bare næste gang. Kan jeg det rigtig godt. Ses.